Beklager, jeg er ikke med. Selv en mor har brug for fred og ro, det skal hun faktisk have. Og nu skal hun forkæles på den gamle Jollywood Spa. Hør nu, gamle dame, du bor i en sko. Du er gammel og træt, ja det hedder du jo. Her er Pipsi og Fancy, de tager sig af dig. Din dronning hun giver, det er fordi hun er sej. Lad os nu se, vi tager en Rapunzel, slår håret ud behandling. Skønt. Og så en jeg puster, jeg bruser og jeg blæser hårtræng. Jeg kan dårligt nok vente. Og vi slutter med en koge suppe på en stendampbad og ansigtsbehandling. Hvordan lyder det? Jeg føler mig som en badedragsmodel igen, fru.